to me. Yeah, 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 me, me, us, me. Svane Catering, ikke en skade, ikke en ravn, men Svane Catering, det bedste mad i København. Vi har rosmarin, estragon, basilikum, til fest og grin, og vi har timian, og til den søde tand, har vi sodavand, og den bedste is. Rosmarin, estragon, basilikum, til fest og grin, og vi har timian, og til den søde tand. Har de altså meget bedre end en magnum.